Wir fangen und wie nur fürs Meeting von Pisk. Okay. Das schneiden wir alle in unseren Namen. In dem. Ja. Ja. Dänemark! Und du für dich erst. Ja, nein. Okay. Lightstrapper simpelthen tilbage. Man har fået backbling. Det var også på tide. Et legendary outfit uden en backbling, og der er ikke nogen style til eller noget som helst. Ej, så er det ikke worth overhovedet. Det er nu, fordi jeg er blevet kæmpe skammet. Nå, i dag der er den nye challenges. Jeg har Groot outfittet på. Vi skal i gang, men de er ikke lige udkommet endnu, det der problem, og der går lige et par minutter, før de udkommer. Inden så vil jeg lige sige, at I godt kan følge mig på Instagram, fordi der er nogen, der har set det allerede. Jeg var egentlig klar med mine daily challenges, de her quick challenges. Jeg klarer altid de første fem der, og som jeg ikke har lyst til at spille på dagen, fordi jeg vil gerne have de der holostyles til de her skins. Og så da jeg lige klarede dem, så lader jeg lige en blå fiskestang, så tænker jeg, den tager jeg da lige og prøver at fiske lidt. Så fanger jeg den her. Ja. 99, nu kan jeg ikke huske, nu har jeg ikke et billede fremme. 1,2,3. Noget i den stil, jeg kan ikke huske det. Jeg kan lige se her. Det kommer 1. Det kommer 2. Næsten 1 meter. Ja, hvad er jeres rekord? Det vil jeg faktisk gerne vide. Den er lidt sådan, jeg er glad for, at ja, du kan finde med en meter. Jeg ved ikke, om man, det kan man nok godt. I don't know. Nå. Ja, men der går lige et par minutter, så kommer der challenges, og så tager vi lige kig på dem. Og da, så kommer de. Okay. Hvad skal vi her? Det er Wolverine challenges først. Find the loading screen picture. Er der Quinjet patrol site? Okay. Så skal vi bare indtænke, når jeg sidder ud fra, at det er dem alle sammen. Okay. Week 2 challenges. Yes. Kister i salt, det bliver rigtig sjovt. Specielt når det ikke er 100% spawn rate. Ja, det... nej. Nå, okay, fedt. Kills the authority, det burde ikke være det sværeste. Hvad står det her? Dans på toppen af forskellige af de der hoveder. Ah, okay. Ja, den er så nok meget nem. Destroy boats at Craggy Cliffs. Okay, det... ud fra det er bare sådan en båd, altså nogle træbåde der rundt omkring. Ja. Så skal man hoppe på forskellige hundelegetøj ved Ant Manor, når det er bare det der hundehus, der er nogle bolde og sådan nogle ting. Okay, så skal vi ride en motorbåd, køre ja, en motorbåd under forskellige farvede broer, og det er de her. Ja, okay. Der kan man måske bare tage en båd her, og så lige sejle rundt. Måske, I don't know. Ej, det burde ikke være det sværeste. Okay. Den er så lidt svær den her, men det er sådan dem der giver ekstra, og som der man foreslår, at man er flere om. Det er ved de der 16 lander, der er der en kiste inde i. Nu skal man åbne 7 af. Den bliver jeg nok ikke færdig med i dag, det er nok sådan en, der kommer løbende. Men de andre, det burde kunne lade sig gøre. Det, ja, det ser fint ud. Hvad er der andet her? Nej, det er weak. Ja, okay, men jeg tror, at, ja. Så skal vi det egentlig bare, vi skal bare tage i gang, tænker jeg. Ja. Og du har ikke et ekstra våben? Hvor fik du ikke de her chokplaces? Nej, jeg har kun her, ja. Jeg gjorde bare ikke. What the fuck? Scam. Jeg fik heller ikke af dem. Wait, what? What the fuck? De virkede ikke. For sådan en felt, der er rundt om. Ja. Yeah. For lille friends. Det er de der, vi troede, det gav sådan en boost, de der Iron Man ting der. Som sådan laver en eller anden, et eller andet force field. Nå, så, som, sker der nu? Ja, altså man tror lidt, men man ved ikke. Det er bare altså rumors, men at Iron Man han så vil lave et eller andet dagen. Jeg kan godt se, de lyser dem der, når man går ned. Ja. Så der sker ikke noget, når man går derind, eller hvad? Nej, det siger bare sådan en masse lyd, ligesom du sådan ændrer. Eller du kan høre, at du går igennem den, men... der er ikke nogen forskel. Nej, det kommer der nok. Ej, han har et... ej, det er for sådan noget. Det er ikke godt, det her. Sådan. Jeg er ikke tilfreds med det her. Nej, jeg danser! Ram der. Det rammer mig, det. Det gjorde det lige. Bip, bip, bip. Det var ikke en dør. Jamen, det ligner lidt en dør. Wait, er det ikke en respawn, man her? Jo. Nej, men hvad? Nej. Nå. Det er min væg.
I mean, it worked. Et shotgun skud tilbage derovre. Jeg skal først ham der. Det var ikke... Nej, fucking hvorfor har jeg en chance hver gang? Jeg fucking... Nej, jeg havde spørgsmålet ikke med! Ja. Sådan en fucking grå pump, der den lige til at gå skid i, mand. Jeg fik min der, men så... Kraftedemel lige så med en fucking grå tag, jo! Ellers en god dag. Det lyder som, det tager som, ja, skide god dag faktisk. De dør en gang til, uden at få et kill, og så begår jeg selvmord. Det er voldsomt. Men det er true. Er det børnetelefonen? Hej, jeg hedder Billy, jeg døde i Fortnite, så nu overvejer jeg at begå selvmord. Det... Jeg tror ikke, det er børnetelefonen mere, når jeg ikke er barn. Nej, det er rigtigt. Det er faktisk bare sådan en selvmordslinje. Det er rigtigt, ja. Yeah, okay, ham er han sådan tung, ligesom, ligesom She-Hulk kun er. Det kan da godt blive lidt pænt i det her. Nå. Han er kun en crack, det er det også. Sådan! Oh, fuck. Jeg havde helt trukket. En har du? Er det to? Jo, fuck det er der. Vi har ikke to crack. Jeg tager, prøver at tage den ene. Jeg tager den ene, for at få den anden. Sådan! Du var alle tre, var det ikke? Jo. 80. Okay. Stå. Nå, der var kun en. Okay. Åbenbart, det lød bare sådan. Ja. Yeah. Yeah, I don't know. Og salg, tror vi, der er ekstra kiser derovre? Nej, tror jeg ikke. Så vi går op og danser. Det her, det er et hoved. Skal jeg danse på et hoved? Skal jeg danse på tre robothoveder? Is a hit? Oh, nej. Okay, det kunne være lidt på det her. Og så danser vi igen. Bidip. Og det sidste hoved, hvor det er henne, det var det der oppe her. Big chest. Ej, du blokker. Lidt ude, mand. Ej, er det der ikke en, og så er det deroppe en ved... Jo, og så der... Deroppe. Okay, ja, det kan vi godt gøre. Så der er jo tre inden. Det er rigtigt. Nu må blive sådan. Jeg har smidt min flopper spejl. Okay. Ja, det... Ja. Men jeg fanger nogle lige nu, og jeg smidt den på en fiskestang. Okay. Det snakker vi aldrig nogensinde om. Det, ja, ja. Denmark. Jamen, du fordi jeg ja, nej. Okay. Jeg skulle ud over dæmningen, ikke? Og så tænkte jeg jo, for det var en zone også. Jeg ville lige undgå zonen. Men så der, hvor jeg ikke var i zonen og kom ud over dæmningen, der var der ikke noget vand. Fuck sick. Så det er jo lidt... Det er lidt uheldigt, når det sker, det er det da. Kan se det med motorbåden? Det kan godt være, det ikke lige blev det. Fuck sick. Åh, fuck. En under broen. Det var en. Fuck. Op dig. Han død. Det var godt, du gav mig bøgpumpen. Det er i. Det kan jeg godt lide. Hå? Altså, foran gør han ikke det? Nej, det gør han ikke. Knocked. Jeg prøver lige stadig af mit kæft. Okay. Nu prøver stadig jeg derovre. Hun er videre også. Okay. Jeg charger lige min ball her. Kæmpe bombe. Rammer lige ned i hullet, man. Ja, det skete ikke så meget ved. Jeg aner, hvor hun er, for der er brændt træner. Hun er cracked, hun er lød. Okay. Nej, så brænder du bare mine venner. Hvad er det for noget? Uh-huh. Jeg er træ. Jeg kan høre, om den chest her, der var der. Okay. Og ingen chest der. Please, er der en herovre? Der er ikke nogen chest. Hvad fuck er det her? Der er ikke nogen chest der. Vent. Destroyed to the force field. Noop. Det var to. Derinde. Det er det. Er der en båd i nærheden af den?
Men det, det er ikke en båd, det er en bil. Fuck, der er en i mig. Jeg ved ikke, hvor mig. Hvad er jeg er jo ikke med til det der. Det er jeg ikke. Han har harpun i en lime. Tror jeg godt. Jeg skal få min, hvis det er. Bip. Bip. Er der ikke nogen båden? Nej, det gør jeg ikke. Derovre er der nok en båd, faktisk, må jeg tænke over. What the... Nå, det finder man, om det er. Hvis du markerer ud af den her, det lyder voldt mærkeligt. Jamen, det var også det, jeg gjorde før. Fuck mærkeligt. Hvad var det, når man skulle i dem her egentlig? Dem her nedstede fly, der skulle man have en loading screen. Ja, det var meget sgu det. Ja, det skulle jeg også. Det den, men jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Man bare... Jeg kan bare gå ind og glo i den. Det kan godt være. Jeg kan lige prøve at kigge. Åh, der er nogen her. Found him. Hvad laver han? Han gemte sig. Kæmpe sneaky motherfucker. Ja. Sad. Det er det sgu da. Nå. Flyvende fjernsyn. Åh, jeg skal have sådan en der, de der også. Ja. Bil, der kommer ud af mig. En taxa. En taxa. Han hopper ud. Han koner sig selv. Screwball. Klar på at lige... Det er muligvis ikke helt så godt. Så det er med, jeg vil spleef ham bak bak. Han er knocket. Nice. Det var det. Han er... Han er livet. Hvad fuck er det for noget? What? Han havde kun Naboo. Hvad fanden det for en challenge, han er i gang med? Ja, det... Ja. Nej, de mener simpelthen ikke, der er nogen fuck piskehuller. Der er nogen lige derhen. Jeg løber bare rundt med fucking to harpuner, og så slår dem ud, eller hvad? Ja, det er måske lidt det, du er ude i. Det var heldigt. Der er en båd! Men der er ikke nogen bord inde nu, så det er jo lige meget. Hun er cracked. Hun er død. De er død. Skide godt. Jeg så dem ikke, da jeg skød dem. Der er nogen nu. Yep. Okay! Yep. Så er på headshot sniper på vej ned i hovedet på ham her, hans mate. What the fuck, han skadede mig under den her. Og sidder Andreas, vi har floppers der. Du er det bedste. Nej, tøj. Nej, tøj forbi. Vi burde... Ved du, hvad man ikke må? Bum, bum, bolle uden gummi på. Okay. Den har jeg ikke hørt før, men den er ikke med reklamerne, er den? Jo, det er den. Er den det? Nå, okay. Yes. Nå, ikke. Men SMG, okay. Okay. Åh, græsset højt her. Hop! Den kan man ikke hoppe på. Kan man ikke? En tennisbold? Den her tennisbold kan du hoppe på. Hop! Hopper du på noget andet også? Jeg hoppede på det gummilegetøj der. Og der er en bold. Hop! Og hvor er der mere noget at hoppe på? Ja. Jeg må hoppe på dig. Sådan det er. Åh, der hoppede op. Der er sukkerknaller. De giver 3. Jeg ved ikke, hvad jeg regner med. Hvad sagde du, vi skulle, hva'? At vi skulle have... Vi skulle... der er sukkerknaller. Godt så. Der fik du fanget mig lidt med bukser ned. Og det er ikke, fordi jeg kan bukse på med det skin her, men... Det har jeg ikke. Har du bukser på? Nej, han er lavet af træ. Han er faktisk nøgen, han er så. Det er han faktisk. Har du hoppet på alt det, du skal hoppe på? Det tror jeg, ja. Godt. Der er ikke nogen kister igen, så jeg går ned under i broken. Fuck it. Jeg ikke fuck med folk. Der er måske allerede en. Der er to her. Ja, det er jeg tror ikke, hvordan alle hus er lavet jo. Var der en kiste, var der ikke. Alle de steder, jeg kiggede ind til, for at spørge en kiste, der var der ikke en kiste. Noget at sige mig, at kise i salt, det bliver ikke lige i dag. Åh, nej. Det bliver altid svært. Du-di-di. Det er en Den er altså nogen, der er hacket. Sådan. Okay. Ej, seriøst. Oh my god. Jamen, så må vi finde en anden båd på vej herhen. På vejen ned, måske. Men er den, der mangler? Ja. Eller ja, okay. Enten den, eller vi kan også tage den derovre, ja. En båd, der hopper på en crash pad. Yes. Kilden godt. Hopper ned, ned og op. Risen bor ikke har en anden stop. Han er nødt. Ja. Gider jeg stedet op. Skide godt. Sådan det er. Jeg har lige her. Okay.
sige. Er der folk, eller? Nå, okay. Bare lige demonstrere, hvordan man brugte et portfru. Ja, det gjorde du så fint før, ja. Ja. Kommer ikke. Bare måske hente den ene, men nej, det gør ikke. Fuck. Åh nej, kommer en bold efter mig, det her? Det gik ikke. Jeg læser bagfra, hendes ven. Fuck, jeg kan ikke skyde. Nok. Jeg havde en charge, jeg glemte. Var det hende der? Okay. Ja. Det var lige at få mig dræbt. Jeg glemte, at jeg havde en charge igen. No. Det er så farligt nogle gange. Kan du holde mig igen? Nice. Nej. Nice. Vil du lige have to floppers så? Jeg skal have ja. Ej, det er underkop. Hun er ellers lave hende der. Det er ikke min den der. Ja, jeg kunne ikke få drejet den stær der. Ja. Ah, der blev det. Åh, det var det ene hold, der sidder deroppe hele tiden. Ej, det er træls. To ud. Der synes jeg lige, du skal være lidt sød. Vi blev holdt, og vi havde ikke nogen match, så var vi han. Ja, jeg havde lidt match, men jeg... Ja. Jeg havde ikke nogen. Ej, hold. Så vi håber lige, der er en kiste blå. Jeg tager det lille og håber. Det er der ikke. Min første kiste, måske? What? Yeah, what? Der er ikke bare nogen, der røde, eller? Fuck. Nu har vi lige lidt bedre, end jeg havde håbet. Altså, det er så træls, men jeg fik lige en kiste mere. Så good news. Og en kiste... what? Kan jeg så nogle minis, der kommer over? Joink. Yes. Kan du bare lige suicide, så vi kan ikke bruge den her game til noget? Jo, det kan jeg godt. Nej, jeg er træt. Tak. Jeg gik ud med stil. Fuck sorry, vi tager bare med Reggie, og så caller vi det her dag. Nå, du er lige jeg kan han ikke med, og jamen, jeg bliver lige pludselig træt. Ej, det er også... Altså, de her kisses challenges... Jeg kom i tanke om, i morgen kommer jeg ikke til at redigere en video, så skal jeg redigere to i dag. Nå, okay. Det er, ja, det der med kisser, det er bare lort, siden de har fjernet 100%. Ja, det er det godt nok. Taler I det? Det gør jeg. What, 7? Ja. What, jeg troede, det var sådan 3. Der er en, der er i gang. Det skal han lade være med. Og sådan der. 8! Joink! Fuck. Joink. Nej, det fik ikke. Wow. Nej, det fik ikke. Nej, jeg fik ikke. Okay. Ja, jeg tror lige, jeg fik. Nej, hvad? Nej! Okay. Joink. Okay. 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 Det var ikke meget omkværet der. Det var heller lidt mere der. Dun, dun. Ah, fuck. Ah, ny syvhåb. Så har jeg min. Nu har jeg only a lift. Wow, det skød ikke. Nå, vi klarer det. Ja. Voldsomt. Kommer lige en rød Jennifer Walters. Nej. Hvordan ser hun så ud som Hulk? Ja. Er hun så også rød? Det gør hun nok. Vældig nice.